Hej, jeg hedder Daniela. Jeg er 20 år. Lige nu er jeg volontør i Siem Reap i Kambodja. Det er ikke et sted, jeg havde forestillet mig, at jeg egentlig skulle hen. Jeg tænkte aldrig specifikt, at jeg lige præcis skulle til Kambodja, men oplevede at blive spurgt af min medvolontør. Jeg bad til Gud, sagde til ham, at jeg egentlig bare ville derhen, hvor han ville, at jeg skulle gå hen, og han banede en vej. Jeg tog det som et grønt lys, og pludselig var jeg på flyet hertil. Jeg har nu været her 8 måneder, og jeg må ærligt erkende, at jeg overhovedet ikke kunne forestille mig, hvad jeg egentlig gik ind til. Men én ting er sikkert. Det blev et eventyr. Det er et eventyr. Jeg sagde nok ja, delvis med et ønske om at realisere mig selv. Lære mig selv bedre at kende. Udvikle mig selv. Sådan en rigtig god, klassisk sabbatårsagtig mentalitet. Men når jeg kigger tilbage, så synes jeg egentlig, det lyder som et lidt selvisk fokus. Måske en grov påstand, men lad mig lige uddybe. Efter at have kigget indad, efter at have kigget på min egen selvudvikling, så har jeg lært noget at kende. Min syndighed, mine begrænsninger, mit ego, mit ønske om at dyrke verdens kultur, mit ønske om venners anerkendelse. Jeg opdagede hurtigt, at det er grumt at fokusere på sig selv, hvis det ikke er Jesus, man får øje på. Men i arbejdet med Jesus som min frelsende ven og herren for mit liv, har jeg i virkeligheden fået lov at se hans arbejde. Jeg har fået lov at se hans strålende herlighed i delingen af evangeliet til juniorklubber, kids club, som vi kalder det, i engelskundervisningen, i snakken med de lokale. Jeg har fået lov at se og smage hans herlighed i at give, i at se mennesker, i at sætte sig selv under sin næste. Jeg forstår nu, at ideen om at lære sig selv at kende og ideen om at realisere sig selv egentlig ikke handler om mig. Det er i hvert fald ikke det, det burde handle om. Jeg oplever, at jo bedre jeg lærer Gud at kende, jo bedre kender jeg min egen identitet som Guds datter, Guds tjenerinde, Guds værktøj til opbyggelse af hans rige. Jeg er hans. Og det her er en vild sandhed. Min synd, utilstrækkelighed, skam, skyld og usikkerhed er endda hans. Når bare jeg lægger den ved korset, giver den til ham. Jeg har erfaret på eget liv at kunne klare store udfordringer, når bare jeg gør det i Jesu navn.